alle sammen. Velkommen fra stue til stue. Jeg skal på nogle få minutter her prøve at give lidt et resume af min prædiken herfra i søndags, som hedder Når kærligheden sejrer. Og mit første udgangspunkt var Korintherne 13:13. Hvor der står, at der er tre blivende fundamenter, skriver Paulus. Tro, håb og kærlighed. Men størst af dem er kærligheden. Og spørgsmålet er, hvorfor er kærligheden den største? Mit oplæg er, at hvis der ikke har været kærlighed, så har der ikke været nogen tro. De således elskede Gud verden, han gav sin søn den enbårne, for enhver den, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Så grundlaget for i det hele taget at få tro, som er en vigtig del, betyder alt, når det handler om at tage imod evangeliet, det er, at han har elsket os først og banet den vej. Og håbet er jo stort, fordi det er det, vi lever på. Vi håber, at han er med os i hele vores liv, og vi har håbet, som han har givet os, om at når vi dør en gang her, så skal vi altid være sammen med ham. I Markus 12, så står der sådan her, du skal elske Herren din Gud af hele dit hjerte, med liv og sjæl, med alle dine tanker og din styrke. Et andet bud lyder således, du skal elske din næste som dig selv. Det er de to vigtigste bud. Ja, mester, svarede den skriftlærde. Det er rigtigt, når du siger, at Herren alene er Gud, og det med at elske ham af hele sit hjerte med alle sine tanker og al sin styrke. Det er større og vigtigere end alle brændoffer og slagteoffer, som de praktiserede jo på det tidspunkt. Og så siger Jesus, da Jesus hørte mandens svar, udbrød han, du er ikke langt fra Guds rige. Derefter var der ingen anden, der havde mod til at stille Jesus flere spørgsmål. Han fik altså sagt noget, som virkelig appellerede til deres tro og til, at det han sagde var sandheden. Så det, som jeg bare vil trække frem for det, det var jo, at da manden han svarede det her svar, så står der, at nu er du ikke langt fra Guds rige. Det betyder altså, at hvis man forstår det, at tro på Gud resulterer i, når vi elsker ham, resulterer i, at vi også skal elske vores næste. Jeg vil give nogle bud på, hvad det vil sige at elske sin næste som sig selv, for jeg synes, det er lidt svært det der, hvor meget elsker jeg, som jeg skal give til min næste. Mit bud det er medmenneskelighed, omsorgsfuldhed, gavmildhed, betænksomhed, respekt, også for andre, anderledes troende eller tænkende, overbærenhed, hjælpsomhed, og du kan sikkert knytte, eller I kan sikkert i jeres samtale knytte endnu flere ord til. Det lader til, at Jesus han gik meget langt, når han gav mennesker kærlighed. Du har den prostituerede, som kommer meget tæt på Jesus, og han bliver anklaget for, at han lader hende komme så tæt på. Men Guds kærlighed er for alle. Du har Zakæus, som havde snydt og var toller, og havde stjålet penge fra mange mennesker, som Jesus spurgte om han måtte besøge hans hus. Og alle undrer sig over, at Jesus kunne det, men under det besøg, så indså Zakæus ved at opleve Jesu kærlighed, at han havde gjort fejl, og han ville gerne gøre om på det. Så Jesu kærlighed, den forpligter altså, hvis vi siger, at vi elsker Gud, eller elsker Jesus, så forpligter det i forhold til at elske hinanden og sin næste. Og sin næste kan jo også være andre troende. Så i stedet for at have mange meninger om, hvem der tror rigtigt, så er det altså kærligheden, der binder os sammen.
Jeg vil give nogle spørgsmål her til sidst, som I kan bruge i jeres samtale, eventuelt bruge. Hvordan vil du beskrive, hvad det vil sige at elske sin næste? Hvad tænker du kan være udfordrende i det over for et andet menneske? Fortæl eventuelt en oplevelse, som du har haft med at vise kærlighed til andre. Og hvad tænker du, når jeg siger, at andre troende, som det her også gælder, ligesom det gælder alle mennesker i det hele taget, anderledes troende, der tænker måske anderledes end dig, at du faktisk også skal elske dem, hvis deres tro også er forbundet til Jesus. Jeg håber på, at I må få en god aften, og der må komme gode ting frem, når I samtaler. Må Gud velsigne jer alle sammen.